Jeg er det jo stort at løbe ind på banen i den røde trøje. Jeg er stolt, og jeg er glad hver gang, jeg trækker den over hovedet. Så det at spille på det danske landshold betyder for mig rigtig, rigtig meget. Det er også noget, der forpligter. Det er noget, som bærer et ansvar. Men jeg synes, det er fedt, og jeg synes, jeg er stolt over at repræsentere mit land, repræsentere min familie og forhåbentlig at få rigtig gode oplevelser med Danmark. Min største oplevelse med landsholdet, det må selvfølgelig være det mål, jeg har scoret. Men samtidig, hver kamp i parken er fed. Hver kamp, man spiller med landsholdet, er rigtig fed. Og så glæder mig hver gang til at sætte et godt aftryk. Den mest specielle trøje, man kan trække over hovedet.